Jeg er født og opvokset i København, og i en meget tidlig alder blev jeg interesseret i sådan at undersøge verden. Jeg kan huske det allerede fra 7-8 års alderen. Hvad foregår der derude? Der virkede som om, der var mere mellem himmel og jord. Så allerede i en meget tidlig alder begyndte jeg at interessere mig for psykologi og spiritualitet og okkultisme og alt sådan noget. Og læste bøger og søgte kurser, altså virkelig en tidlig alder. Så tidligt, at mine forældre var nervøse. De var sikre på, at jeg var på vej over i en sekt. Og det var bare en nysgerrighed, jeg havde, som var med mig der fra teenageårene. Det var som om, jeg søgte efter nogle svar. I en alder af 21, så søgte jeg ind på psykoterapeutstudiet og var færdig som 25-årig. Og det var lige det. Det var lige det. Jeg følte virkelig, at jeg havde fundet noget, som var mig. Og det blev jeg i rigtig mange år som psykoterapeut. Startede egen virksomhed som 25-årig. Havde klienter, begyndte at lave kurser for arbejdsledige i første omgang. Kom så ind i erhvervslivet og lavede kurser for erhvervslivet. Inden for kommunikation og at have det godt. Jeg var specielt interesseret i emotionel intelligens. Jeg begyndte at interessere mig for coaching helt tilbage da jeg havde været selvstændig måske et par år. Så var det coaching det helt nye, som alle skulle lære. Så det satte jeg mig selvfølgelig også ind i. Og det, som var så dejligt ved det var jo, at der var en model. Hvor skønt. Ikke? 4 eller 5 trin, eller hvor mange der nu var. Og jeg arbejdede med det i en årrække og fandt så min egen model. Og jeg fik den lamineret, og der var spørgsmål til, og den var smuk at se på, og nem at følge. Og folk fik resultater. Hvis jeg gennemgik den model med folk, så fik de resultater. Det handlede altid om at spørge ind til, hvad er det, du gerne vil, og hvorfor tror du, det er et problem, og hvad var situationen, og hvor kunne løsningen være. Så coaching fra udefra ind, kan man sige, virker ganske fint. Og folk fandt løsninger, og de var glade, og jeg var glad. Og så kom de tilbage igen, og de kom tilbage igen. Fordi med coaching fra udefra ind, så tager man ligesom én ting ad gangen. Og nu er det så parforholdet, jeg skal coaches på, eller nu er det min medarbejder, jeg skal coaches på, eller nu er det min økonomi. Så man arbejder meget med én ting ad gangen. Og der er jo altid ting. Så det er jo på en måde en fantastisk forretningsstrategi. Men også på en måde utilfredsstillende som coach, fordi at man hele tiden føler, at nu kommer de tilbage igen. Da jeg så begyndte at arbejde med de 3 principper og den her indefra ud forståelse, så jeg nogle transformationer med folk, som fuldstændig overraskede dem, hvor det ikke handlede om at tage sig af én ting, men hvor at pludselig at forstå, hvordan at systemet fungerer, gjorde, at alle områder af deres liv transformerede sig, uden vi havde talt om det. Så vi kunne godt starte med at tale parforhold, men næste gang jeg så dem, så var den kollega på jobbet, som var dødirriterende, var ikke længere irriterende, eller de der bekymringer, jeg havde om penge, det kan jeg slet ikke forstå, jeg havde, for det er væk. Og så at begynde at arbejde med en metode, som ikke arbejder sådan trinvis eller sekvensvis, men som løfter forståelsen for alle mine udfordringer til et andet niveau. Og gør det muligt for folk at se, hvordan de løser det selv. Så folk kommer ikke så meget i coaching hos mig. De har typisk ikke brug for særlig mange gange. Til gengæld så er der så flere forskellige, der kommer, kan man sige. Og tilfredsstillelsen for mig er mega stor. Altså det er vidunderligt at se folk, som kommer. Jeg havde en ung mand, som havde noget depression, som vi snakkede om, og noget stress. Og så ser jeg ham 14 dage efter, og så fortæller han mig, at han er holdt op med at ryge joints, fordi han har haft et misbrug i 4 år. Og jeg var sådan, det fortalte du mig ikke? Nej, sagde han. Men det er bare væk. Ja, han sagde, jeg har ikke haft lyst siden. Han sagde, da jeg kørte herfra, så var jeg egentlig på vej ind på Christiania. Men på vejen så kunne jeg mærke, nej, det skal jeg jo ikke mere. Og det er fordi, man har fået fat i folks sundhed. Der er noget inde i dem, som er sundt, og det ved jeg, der er. Og hvis jeg kan finde det, der er sundt, og det ligesom bliver afdækket indefra for dem, så kommer den sundhed frem, og den begynder så at tage valg. Men jeg har utrolig mange unge mennesker i øjeblikket hos mig, fra 8 op til 18 cirka.
Der er sådan et enormt fokus på grund af sociale medier, som hedder, hvad synes du om mig lige nu? Og hvad synes du så om mig lige nu? Og hvad hvis nu ikke de synes om mig? Og hvad nu? Hele tiden. Og det skaber en stress inde i dem. Og når jeg så fortæller dem, hey, det er helt almindeligt. Du er ikke dit udseende. Du er ikke de karakterer, du får i skolen. Du er noget andet. Tanker kommer og går, og det er fuldstændig rigtigt. Det kan vi ikke styre. Vi kan ikke ændre på, at der kommer tanker ind i vores hoved. Det sted, hvor vi har et valg, det er, hvor meget energi vi bruger på at tænke flere tanker om den tanke. Det er der, vi har en mulighed. Når vi pludselig opdager, for jeg opdager det også, jeg opdager, at jeg tager fat i nogle bestemte tanker og tænker, åh nej, hvad hvis nu det sker? Når jeg lægger mærke til det, så ved jeg det jo ved, at jeg har nogle følelser, som opstår i mig. Og de er ubehagelige. Hvis jeg tænker på et skrækscenarie, så vil det føles forfærdeligt inde i mig. Så det her feedback-system, det er jo et biofeedback-system, som virker perfekt. Når jeg mærker det inde i mig, så tænker jeg, wow, jeg er da i gang med at skræmme livet af mig selv lige nu. Og når jeg ser det, så forsvinder det. Når jeg opdager, at det er det, jeg har gang i, så behøver jeg ikke at gøre noget ved tankerne. Jeg opdager simpelthen, at nu er jeg i gang med at mærke nogle dårlige følelser, fordi jeg tænker de dårlige tanker. Så det er uskyldigt, og når først vi opdager det, så kan vi slippe det. Jeg vil ønske, at alle vidste det her, og jeg vil ønske, at jeg havde vidst det tidligere. Jeg er uddannet psykoterapeut, så hele studiet går jo ud på at finde ud af, hvad er problemet, hvor er det opstået, og lad os gå tilbage i tiden og finde det tidspunkt, det var opstået på, reparere det, og så ligesom bevæge os frem i tiden, sådan så du så kan kigge frem og få et bedre liv. Så det er den måde, man tænker om det på. Man tænker altså, at der er noget, der gik i stykker på et tidspunkt, og nu kan vi reparere det. De 3 principper siger, der er ikke noget, der går i stykker. Det kan ikke gå i stykker. Det er ligegyldigt, hvad der er sket, så er du ikke i stykker. Så behøver jeg jo ikke at reparere dig. Det er jo meget nemmere. Og så siger folk, det kan ikke være så simpelt. Men tænk, hvis det var. Og når folk begynder at opdage, at det er så simpelt, så fyldes deres øjne med håb, og ofte deres tårerne flyder, fordi de har båret på en oplevelse af, i så mange år, der er noget, der er i vejen med mig. Jeg er gået i stykker, fordi at jeg var udsat for misbrug, eller vold, eller voldtægt, eller alle mulige ting, som vi mennesker jo bliver udsat for. Og så gå med det hele livet og tro, at jeg er gået i stykker for evigt, til pludselig at forstå, wow, der er en sundhed inde i mig, den kan ikke gå i stykker. Jeg kan godt have ar på min krop, men jeg kan ikke have ar på sjælen. Men jeg kan tro det, og hvis jeg tror det, så er det den realitet, jeg lever i. Så i 2012, så ledte jeg efter et nyt kursus, fordi nu var det den tid på året, hvor jeg skulle på kursus, og fandt et kursus i England, der hed Brain Friendly Learning. Og det tiltrak mig noget. Jeg tænkte, det lød spændende, fordi jeg er underviser. Jeg elsker at undervise. Så jeg ringede til hende og sagde, hej, jeg hedder Natasha fra Danmark, og jeg ser, du har det her kursus. Men når jeg kigger på listen over, hvad det indeholder, så har jeg alle de ting i forvejen. Så jeg tænker på, er der noget at lære mig? Har du noget at lære mig? Og så siger hun, det tror jeg ikke. Hvis du har alt det der, så tror jeg ikke, jeg kan. Og jeg blev sådan helt blæst bagover og tænkte, folk plejer altid at sælge kurser. Så jeg var egentlig lidt overrasket. Og det gjorde mig nysgerrig. Så tænkte jeg, hun er en fantastisk kvinde. Og så snakkede vi videre, og jeg sagde, hvad interesserer du dig for? Og så sagde hun, jeg har lige fået en ny interesse. Det er noget, der hedder de 3 principper. De 3 principper, tænkte jeg. Hvad er det nu for noget? Nymodens noget? Det har jeg ikke hørt om. Og jeg havde jo været søgende hele mit liv, så hvis ikke jeg havde hørt om det, så var det nok ikke godt, tænkte jeg. Men hun sagde, prøv at høre, kom over på mit kursus, og så lader vi hinanden at kende. Hun havde en intuition om, at vi skulle noget sammen. Og vi har lavet mange ting sammen. Vi har undervist sammen. Jeg har haft hende i Danmark nogle gange og lavet kurser. Vi har rejst sammen. Jeg har været på hendes kurser. Og hun introducerede mig til en fyr, som hedder Michael Neill. 14 dage efter hendes kursus kom Michael Neill nemlig fra USA til London. Så sagde hun, Michael Neill er i byen, vil du møde ham? Ved ikke, hvem han er, men ja, why not? Så jeg tog på kursus med ham en weekend.
Og jeg sad hele weekenden og lurede på, hvad han lavede. Det hed Coaching from the Inside Out. Og jeg har coachet hele mit voksenliv, så jeg har været coach i 25 år nu, dengang i 15 år. Og jeg kiggede på ham og tænkte, hvad er det? Der er jo ikke nogen teknik. Der er jo ikke rigtig nogen metode. Og alligevel så har folk de her store transformationer. Og jeg kunne simpelthen ikke regne den ud. Men jeg blev nysgerrig. Jeg bliver altid nysgerrig, når der er noget, jeg ikke kan regne ud. Så tænkte jeg, hvad handler det her om? Så det ledte mig på en rejse videre. Og hun var god til, at min veninde Kimberly, at pege mig i retning af nogle andre lærere. Så jeg tog på det ene kursus, det andet kursus og læste bøger. Og så blev jeg hooked. Altså så følte jeg virkelig, at jeg havde fundet noget. På samme måde som da jeg fandt psykoterapien som 21-årig. Da jeg mødte de 3 principper i 2012, så tænkte jeg, nu er jeg hjemme. Og så i 2014 møder jeg så en fyr, som hedder Dr. Dicken Bettinger, på en konference i London. Og han taler på en måde, som taler til mig. Den der følelse af, når nogen siger noget, og man bare kan mærke, det her, det er sandt. I was speaking at a big conference in London. And there were like 1,300 people in the audience. And at one point during a break, I looked up and Natasha looked up and we just walked over and started talking to each other. Every once in a while you meet someone and for some reason you go, they sure are a kindred spirit. And it was like I had known her for a long time. 14 dage efter tog jeg på kursus i Sverige med ham, tog min mand med. Og min mand, som aldrig tager på kurser, han var helt vild. Vi sad på første række, og John sad stille i 2 fulde dage. Og John, som er anlægsgartner og som elsker at være ude og næsten ikke kan sidde stille, han sad fuldstændig stille i 2 dage. Og vi var begge 2 solgt, simpelthen. Og da kurset sluttede, så gik jeg op til Dicken og sagde, jeg kunne smadre godt tænke mig, at du var min mentor. Har du mulighed for det? And I said, of course, I'd love to. I mean, it's what I love doing more. It's my passion. So it's like, absolutely. Especially since I felt like she was a kindred spirit. Og så startede der ikke bare et mentorship, men et venskab. Fordi i løbet af ganske kort tid, så var vores samtaler så rige med, at vi delte med hinanden, hvad vi havde set hver især. Så efter 4 samtaler, så sagde jeg til ham, det her, det ligner faktisk en bog. Fordi vi havde skrevet så mange e-mails frem og tilbage, og der var så meget kød på. Og vi var begge 2 så optændte af det, så det virkede som en god idé. Så han sagde bare, ja, jeg tænker også en bog. I had been waiting to write a book until I felt like I think I waited 20 years because I wanted to have a deep enough understanding that I could write purely about the principles without it being sort of a real introductory take on it. I wanted to speak from knowing as opposed to knowing. Og så skrev vi bogen Vejen hjem, og den kom ud på engelsk i 16 og på dansk i 18, og er nu oversat til 10 sprog. Og der er 3 mere sprog på vej i år alene. Så den er lige ved at blive oversat til svensk, russisk og romansk. Så det der med at komme hjem var virkelig sådan en følt oplevelse hos mig, da jeg mødte de 3 principper. Og en følelse, som jeg jo kender fra mange tidspunkter i mit liv, hvor jeg følte, nu er den der. Jeg havde det på samme måde, da jeg mødte min mand John. Sådan efter at have haft forskellige parforhold. Med ham, der var der bare den der følelse af, det er ham. Jeg var slet ikke i tvivl. Så det er lidt samme følelse, når vi opdager noget, som vi bare ved er rigtigt. Og det er ikke med intellektet. Det fantastiske med kærlighed, det er jo, at det er jo ikke fordi, at han er 1,88 høj og har smukke blå øjne. Det har ikke noget med sagen at gøre. Det var noget inde i mig, som bare vidste, at han var rigtig for mig. Og heldigvis havde han det på samme måde. Så nu har vi været gift lidt over 10 år. What came to me was the warmth.
the warmth, the genuineness, the realness, the lack of having to impress. Just both Natasha and John. There was and the feeling between the two of them was so beautiful. There are a few people in your life, I think, that the first time you meet them, you know you've met a friend for life from that point on, and I think we both felt that. We just knew, that what seemed like happenstance maybe was for a reason. It was really striking to me when, at the first conference I met Natasha in New York, she was relatively unknown, even though I believe she and Dickon had already published their book, Coming Home. And I was a speaker at that event, Natasha was not. And just in that brief time I had gotten to know her through that conference, I was so deeply impressed by her grounding that I actually invited her to join me in the presentation that I was giving, because I really felt there was something very special about what she saw. And we worked, even though we hardly knew each other, we worked seamlessly together through that presentation. She just, and part of it is that she's a very deep listener. So she was listening very deeply to what I said. I was listening very deeply to what she said, and beautiful things were happening. Væren og vores naturlige sundhed er det, vi alle sammen har, og det er der, hvor vi alle sammen er ens. De fleste mennesker, de ved det bare ikke. De ved ikke, at det, de leder efter, er indeni. De tror, at jeg bliver glad, når jeg får, når jeg opnår, når jeg har nået det mål eller det mål. De er slet ikke klar over, at det alt sammen er indeni. Så grunden til, at jeg har en ro og en glæde, er simpelthen fordi, at jeg ikke længere tror på de tanker, som siger, at det ikke er sådan. Og det gjorde jeg før i tiden. Så igen, de 3 principper har været med til at pege mig i en retning, som ikke går ud imod, hvad jeg skal finde derude, men ind i, hvad der allerede er til stede. Og jo mere, at jeg ser indad, jo mere hviler jeg i den ro, fordi det er den, der er der. Alting uden for os selv, det skifter jo. Så havde jeg den karriere, eller så havde jeg boet det sted, eller jeg var sammen med den partner. Jamen det har alt sammen forandret sig. Alting i den fysiske verden forandrer sig. Hvad er det, der ikke forandrer sig? Det er min væren. Den væren, jeg er født med, er den væren, jeg stadigvæk har. Så den væren var både 0 år og 5 år og 10 år og 20 og 30 år. Nu er jeg 51 år i væren. Og ja, min krop ser anderledes ud, og jeg har opnået forskellige ting. Men den væren er den samme. Så i virkeligheden så er hvem vi er det eneste, vi kan regne med. Og når jeg står på det, når det er det, der er min jordforbindelse, når det er det, der er min grounding, så det der er ingen, der kan tage væk fra mig. Jeg kan miste mit hus og min mand og min bil og mit job og alle mine penge og alle mine venner. Men jeg kan ikke miste min væren. Det er det, jeg er sikker på. Og fordi jeg hviler i det, jeg er sikker på, det giver jo ro. Jeg lytter altid til folk og lytter til, hvor i deres liv, at den kommer frem. Så det kan godt være, at specielt mine klienter, de kommer og fortæller mig om det, som de oplever er problemet. Og så plejer jeg at stille dem det spørgsmål, der hedder, hvornår er det ikke et problem? For eksempel havde jeg en ung mand fra Irland, som havde deprimeret siden han var 16, og nu var han vist 34 år gammel. Og han var deprimeret hele tiden. Altså i hans sind var han hele tiden deprimeret, og det var massivt. Og så siger jeg, hvornår er du det ikke? Og for det første blev han forvirret af spørgsmålet. Men så sagde han, jeg kan godt lide at se fodbold, siger han så. Han var meget interesseret i fodbold. Og når han sad og så en fodboldkamp, så tænkte han jo ikke depressive tanker. Og derfor følte han sig ikke deprimeret. Så sundheden i, at når man ikke tænker på det, som ligesom, føles så virkeligt, når man ikke tænker på det, så er det faktisk væk. Og det gik op for ham, at der var mange flere forskellige tidspunkter, hvor han heller ikke tænkte på de deprimerende tanker.
Så jeg blev ved med at pege på alle de områder, hvor han jo ikke tænkte tankerne. Og det, der skete for ham, det var, at han begyndte at forstå, wow, det er jo fordi, at jeg fastholder de her tanker. Vi kan ikke forandre det faktum, at vi har tanker. Vi er mennesker, vi tænker. Sådan er det. Men det gik op for ham, at når tankerne kom, og han så begyndte at tænke noget om tankerne, og begyndte at tro på, at de var sande, så var det, at han fik oplevelsen af at være deprimeret. Hvis man bliver ved med at tænke deprimerende tanker mange timer om dagen, så er det uundgåeligt, at man vil føle sig deprimeret. Hvis man tænker en deprimerende tanke mange gange om dagen, men man bare lader den flyve i sig selv, for det gør den. Den kan nemlig ikke blive siddende, og man ikke tror på den, så er den væk, og så er der ikke noget, man kan ikke mærke noget så. Så det at lære folk at forstå, hvordan systemet fungerer, det er bare det, jeg gør. Jeg underviser dem i, hvordan deres eget system fungerer, og peger på den sundhed, som kommer frem, når for eksempel de vælger, hvad de skal spise, eller vælger at gå en tur, eller nej, jeg tror lige, jeg skal lave lidt yoga. Jamen, det er jo din sundhed. Så det er det, jeg peger folk hen imod. Så jeg tror på, at jo flere mennesker, som kommer i kontakt med deres egen sandhed, jo flere gladere, mere frie mennesker møder man. Vi er jo alle sammen opvokset i en kultur og opdraget til at skulle lære. Og vi læser bøger, og vi skal huske ting og skrive ned og så videre. Så vi er vant til at lære ting med vores hjerne. Men alle de gange i vores liv, hvor vi pludselig ser noget nyt. Nå, er det sådan, det forholder sig? Når der kommer en indsigt, altså sigtbarhed indefra, kan man også kalde det, så forandrer det noget hver gang. Vi ved godt alle sammen, at det er usundt at ryge. Der er ikke nogen vej udenom. Det er usundt. Det ved vi godt. Også dem, der ryger. Og det er ikke det, der får dem til at stoppe. Det er, når de pludselig en dag får en indsigt omkring, jeg skal vist holde op med at ryge, så holder de op, og de gør det nemt. Hvor det der med, jeg må også holde op med at ryge, og det er også for dårligt, og det er for dyrt, og det er usundt, og jeg ved det godt. Den der, når man gør tingene fra sin hjerne, så er det vanskeligt, og det er hårdt arbejde. Når man får en indsigt, så er det som regel nemt. Og indsigter er ikke noget, der kommer på kommando. Bare det gjorde. Jeg vil ønske, at jeg kunne give folk indsigter. Det vil jeg elske. Men det er bare ikke sådan, det virker. Det kommer, når man ser noget, som man ikke havde set før. Så det er tit det, jeg gør. Når jeg snakker med en klient, så lytter jeg til deres verdensbillede. Jeg hører, hvad de tror på er sandt. Og så tager jeg kameraet og vender det en lille smule til siden. Og så siger jeg, har du set på det fra den her vinkel? Gud, nej, det har jeg faktisk ikke tænkt på, at det ser sådan ud. Og så får de en indsigt. Og når man først har set det, så kan man ikke se det. Man kan ikke vende tilbage til det gamle perspektiv. Ens perspektiv bliver nødt til at være det gamle perspektiv, inklusiv det nye perspektiv. Noget af det, jeg synes er mest spændende omkring denne her tankegang, eller denne her tilgang, det er, at den tager noget, som er vores psykologi. Det vil sige, hvordan vi fungerer som mennesker. Og så peger den på, at der er noget, der skaber den psykologi. Psykologien peger på noget, som ligner årsag-effekt. Din far slog dig, derfor har du den her adfærd i dag. Der er noget, der er årsag-effekt. Men de kigger ikke på, hvad der skaber alting. Det de 3 principper peger på, det er, at der er noget, der skaber alt. Man kunne kalde det liv. Vi lever. Livet skaber alting. Livet skaber os og planter og dyr, og alting er skabt fra det liv. Og det har også skabt vores psykologi. Så når man begynder at se, at det er noget andet end en årsag-effekt, at der er noget andet, der skaber, og det, der skaber, er noget positivt. Det er noget, som vil frem. Så liv skaber. Og så har vi en psykologi. Vi har en tankemulighed for at tænke hvad som helst om det, der er skabt. Så der er livet, og så er der os, som tænker noget om det liv. Og det er meget tit, at det er netop i det, vi tænker om livet, som gør, at vi begynder at lide, fordi at vi tænker, at det burde være anderledes. Og det er vores tendens som mennesker.
jeg har det her, hvad hvis nu jeg havde det der? Ikke? Jamen, jeg har det meget godt, men jeg kunne godt have det bedre. Eller, jamen, jeg får faktisk en god løn nu, men hvis jeg nu kommer op på det niveau, så fik jeg det nok bedre. Der er noget i os, som hele tiden driver, som aldrig nogensinde er tilfreds med at være her, hvor vi er. Som hele tiden siger, det er ikke godt nok, du må videre. Når vi pludselig identificerer den som værende vores tankeskabte virkelighed, når man pludselig ser det, så kan man slippe det. Wow, der er noget, der driver mig. Jamen, måske behøver jeg ikke at arbejde mere. Måske kunne jeg godt nyde her, hvor jeg er. Så hvor psykologien peger på, at der er et eller andet, der er galt, og her er der så nogle metoder til, at du kan få det bedre. Og der er jo hundredvis af metoder til at få det bedre inden for psykologien. Så siger de 3 principper, der er ikke noget i vejen med dig. Så vi behøver ikke at gøre noget bedre. Det eneste faktisk, du skal gøre, det er at blive enormt nysgerrig på, hvordan du fungerer. Prøv at se sammenhængen mellem dine tanker og hvordan du oplever. Og når man ser den sammenhæng, så ændrer det folks liv. Og når man ser, det er den første indsigt, man kan få, det er, wow, der er en sammenhæng mellem, når jeg tænker 6 timer om dagen, at jeg ikke er noget værd, og ingen kan lide mig, så det er klart, at jeg får det dårligt. Men når jeg ser pludselig, at livet skaber også den oplevelse, så ser jeg, at det ikke er noget, der er farligt, og jeg ser, at det ikke er noget, jeg behøver at tro på, og når jeg ikke tror på det, så får jeg det faktisk godt. Så der er sådan nogle faser i folks opdagelse, hvor de først ser, wow, jeg lever i en tankeskabt virkelighed. Og nummer 2, det er, hold nu op, jeg er forbundet med alt og alle. Vi er alle sammen forbundet i vores væren. Jeg er den samme væren som køerne på marken og hunden og fuglene og så videre. Og det er den samme væren, som er i alt, der er levende, i mennesker og i dyr og i natur. Så man pludselig får den oplevelse af, at alt er ét, og jeg er forbundet med alting. Hvordan skal jeg nogensinde føle mig alene igen? Det kan jeg ikke lade sig gøre. Og så behøver jeg jo ikke at spise, for eksempel, for ikke at føle mig ensom. Det er tydeligt for mig, at når folk føler, at de mangler noget inde i sig, de ikke ved, det allerede er der, så de føler, at det mangler, så søger de noget uden for sig selv for at fylde det hul. Og det kan være mad, og det kan være alkohol, og det kan være cigaretter, eller shopping, eller sex, eller gambling. Det er mange forskellige måder, at folk prøver at fylde det hul på. Og det virker jo også. Ganske kort virker det jo. Lige når du har spist den der plade Marabou, så har man det jo vidunderligt. Ikke så længe. I hvert fald ikke for mit vedkommende, så får jeg det ret dårligt. Men det virker jo som om, at det virker. Lige i det øjeblik. Og fordi at man uskyldigt ikke er klar over, at der er noget indeni, som er meget bedre end chokolade. Meget bedre end penge eller sex, og det er noget varigt. Når man har fundet det, så har man ikke på samme måde behov for at få det dækket. Der er ikke noget hul længere. Man finder ud af, at man er hel. Så kan man nyde et stykke chokolade, og man kan nyde et glas vin eller en cigaret, hvis man er til det. I encouraged Natasha to join the Three Principles Global Community Board because I know of her leadership abilities in companies, and I witnessed for years her organizational capacities around working on our book, and seeing her work with people, and knowing her desire to be of service and be open to what's best for the whole. I knew she'd be an ideal candidate to be on the board, and so I advocated for her on the board, and she joined the board and became a member, and of course threw herself into it wholeheartedly, and before you know it, she's involved in all these different projects, and her contribution is evident, and then we're looking to find younger blood than the old timers,
and to step up into higher leadership positions. So I thought she would be a absolutely perfect candidate to be a vice president of the board. She's done a remarkable job. She is a tireless worker. If she wasn't healthier, she'd be a workaholic. But she's healthy, so she finds a beautiful life balance. But boy, does she is not afraid of doing a lot of nitty-gritty hard work, and so the organization benefits. Plus her feeling and her spirit and her enjoyment of working with people collaboratively. So she's been great. Oh, I think what I came to appreciate that very first moment with her was that she both is visionary and she's also systematic. She's very well organized, very clear, and presents with an incredible practicality and clarity. And I see that as kind of rare in a leader sometimes to find both those things. So I'm not at all surprised that she is stepping into a leadership role within the Three Principles Global community and will make an incredible contribution there. I think that Three Principles Global community has been blessed by her willingness to become an active, not only because of the depth of her understanding of the three principles, which is, I think, significantly beyond the years of her exposure to the three principles, but she brings also many years of working with business and working in structures and understanding organizations. Det, som er anderledes ved de tre principper i forhold til psykologi, det er, at det er en spirituel forståelse. Og spirituel forståelse, det mange står allerede af der. Indtil de finder ud af, at det er det mest almindelige i hele verden. Og det egentlig bare handler om at finde det i sig selv. Og der, hvor vi kan finde det i vores selv, det er det, vi kalder væren. Så når jeg spørger folk om at komme i kontakt med deres væren, og så siger de, min væren, hvad snakker du om? Og så siger jeg, hvor slapper du mest af? Og det kan være hjemme i stolen, det kan være, når de går en tur med hunden, eller sidder på stranden, eller går en bestemt rute. Og så siger jeg, hvad kendetegner dig, når du går der? Jamen, så er jeg i ro, siger de, eller jeg er bare glad. Altså, jeg har det bare godt. Jeg føler mig komfortabel, jeg føler mig hjemme. Nogle andre ord, folk kan bruge for det, det er, at de siger, jeg vil ikke noget. Der er en tilfredshed i den følelse, hvor at man bare mærker, at jeg har faktisk alt, hvad jeg skal bruge lige nu. Det er din væren. Så når jeg siger det til dem, så kender de godt til det sted i sig selv. Alle kender det. Det er fuldstændig almindeligt. Det er det mest almindelige, der er. Når jeg så stiller nogle flere spørgsmål ind til den væren og siger, har din væren en form? Og så tænker de, og så mærker de efter, nej, den har ikke rigtig en form. Så den er formløs. Den har ikke en alder. Den har ikke et køn. Den har ikke en race. Der er noget, som vi alle sammen er lavet af, som man ikke kan bestemme. Og så siger jeg til dem, når de har beskrevet deres væren, så kunne jeg finde på at sige, hvordan tror du min væren er? Og så kigger de lidt, og så siger jeg, at min væren, har den en form? Nej. Har den en alder? Nej. Har den et køn? Nej. Har den en kultur, eller en religion, eller en favorit fodboldhold? Nej. Det har den nemlig ikke. Hvor mange formløse værener kan der være? Så i den fysiske verden, så er vi 7,8 milliarder mennesker, eller deromkring, vi er deroppe af. Jamen i den fysiske form, så er der de her næsten 8 milliarder fysiske former. Dem kan vi se, og dem kan vi tælle. Men hvor mange værener er der? Der er én. Og det er derfor, jeg synes, det her er en sådan håbefuld forståelse.
og det er også en spirituel forståelse. Det er der, det spirituelle kommer ind. Det er, der er noget, vi alle sammen er under vores kultur, størrelse, farve, højde, alder, køn. Der er noget, vi alle sammen er, og det er det samme. Og for mig helt personligt, så er det eneste, jeg arbejder på at dele med folk, det er det, at vi er væren. Og så har vi en krop, og vi har en alder, og et køn, og så videre, og så videre, og så videre. Men det er ikke, hvem vi er. Det er bare det ydre billede på, hvem vi er. Så hvis vi kigger på overfladen, så er vi forskellige. Enormt forskellige. Vi har forskellige personligheder, og så videre, så videre, så videre. Hvis vi kigger under overfladen på vores væren, så er vi et. Og jeg elsker på engelsk, at man bruger ordet human being. Human, jamen det er vi. Vi har en fysisk form. Vi har maver, der siger lyde. Vi har sult og træthed og problemer og udfordringer, der skal løses osv. Ja. Og det kan vi sagtens bruge tid på at kigge på. Men hvis vi husker os, at vi er en væren, vi er roen, vi er kærligheden, vi er et. Hvordan skal jeg nogensinde kunne have lyst til at gøre dig ondt, hvis jeg ved, at du er mig, og jeg er dig? Hvordan skulle jeg nogensinde få lyst til at stjæle fra dig, såre dig, skade dig? Nej. Så jeg oplever fra mit synspunkt og mange andres, så det der foregår i verden, altid, hele tiden, ikke kun nu, men der foregår altid krig et eller andet sted, det kommer kun af én ting. Det kommer af at tro, at vi ikke er et. Det kommer af at tro, at vi er separate, og jeg er lidt bedre end dig. Og hvis du bare var ligesom mig, så vil alt være godt. Det er det, det kommer af. Så, og det kunne jeg godt gå ind i, og det er der jo mange mennesker, der gør fantastisk. Jeg arbejder kun på én ting, at vise folk, at de er væren, fordi så løser det andet sig af sig selv. Så har jeg ikke lyst til at skade dig eller stjæle fra dig. Væren har ikke nogen rammer. Det har ikke nogen størrelse. Det er formløst. Fuldstændig ligesom himlen ikke har en form. Men vores ego eller vores personlige tankesystem siger, at jeg er den her krop. Jeg er de her følelser. Jeg er de her tanker. Og på en måde gør os til mindre, gør os til en form. Og i det øjeblik, at jeg laver en form ud af noget, der er formløst, så kan den form jo gå i stykker. Sådan er det jo med former. Alle former kan gå i stykker. De kommer, og de går, og de forandrer sig. Så det at blive opmærksom på, at der er noget i mig, som er formløst. Min natur er formløs. Min væren er formløs. Den kan ikke gå i stykker. Den har været med mig altid. Den er bevidst om, hvad der foregår. Der er jo noget i os, som er bevidst om alt, hvad vi oplever. Der sker noget, når folk ser, altså opdager deres væren. At de er noget mere end den fysiske krop og de tanker og følelser, de har. For når vi tror, at vi er krop, tanker, følelser, oplevelser, så forandrer det sig jo hele tiden. Og det vil sige, at jeg er jo hele tiden lidt stresset, for der er jo aldrig ro i mit liv. Så når pludselig at de ser, wow, jeg er det, der ligger under mine oplevelser. Det er der roen er. Så sker der noget stort for folk. Og det er det, som jeg elsker at pege folk hen imod. Det er, at vi er noget større. Vi er ikke det der omskiftelige. Vi er ikke den rigide form, som vi har fået at vide, vi har. Og alle mennesker mærker det i sig selv. Alle mennesker ved, at der er noget inde i dem, som er deres væren, når jeg peger dem derhen. Det kan godt være, at de ikke tror det. Det kan godt være, at de siger, at jeg har aldrig mærket samhørighed. Jeg hører dig godt sige, at alt er et, men det har jeg aldrig hørt, og det har jeg aldrig mærket. Så det må være noget, man skal tro på. Det må være noget religiøst. Og så kunne jeg finde på at sige, har du børn? Ja. Elsker du dem? Ja da. Hvordan ved du det? Og så bliver de nødt til i sig selv at finde noget, som de ved er sandt, men som de ikke kan beskrive, hvorfor det er sandt. Elsker du dit barn, fordi at han eller hun er
1,42 høj og har brunt hår. Nej. Man elsker, fordi man elsker. Så at pege folk mod det, der er fuldstændig almindeligt, dagligdag viden for alle. Der er bare ikke nogen, der peger dem i den retning, så de ved det ikke. De har ikke opdaget det. I love how she loves life. I love her sensitivity to beauty. It's fun to go for a walk with her and watch her swoon over the yellow leaves on a tree. She's definitely open to and connected to beauty. So it's no wonder we, in our book, talked about the dance of life and the beauty of life and the beauty within all human beings and the built-in capacity to be lovingly engaged in life fully. So that's certainly been another level that, another aspect of Natasha that's helped her be such a kindred spirit.